lidt mere venskabelige vilkår. Og på ny kan danskerne bremse en enestående fransk stime, for vinder Danmark denne aften i parken. Ja, så vil det altså være Frankrigs første nederlag i 30 kampe, som vi også hørte Tommy Troelsen understrege. Så har vi ligesom sat de ting på plads. Zinedine Zidane hos franskmændene. Simpelthen en brillant fodboldspiller, ja, nærmest en kunstner, en fodboldartist. Mark Riberman er oppe, klar til at forlænge indkastet fra Thomas Helve. Og det gør han. Det kan godt blive farligt, det er Per Petersen. Ja! Det er et fantastisk mål. Fremragende med ryggen mod målet af Per Petersen. Der var diskussion om, hvorvidt det skulle være ham eller Søren Andersen, som Bo Johansson skulle putte ind i den danske startopstilling. Men jeg tror ikke, der er grund til at fortryde med sådan et blæt skud. Første gang han scorer i Rødt og Hvidt, og hvilket mål det var.